Reaktiv Camping, de har en lejrchef, som er udlært bager og næsten også kok. I hvert fald er maden så god der, så mange mennesker de kommer og holder fester i deres selskabslokaler. Hvis man er medlem af DCU, så får man rabat på den campingplads. Allan, I er to nye flittige mennesker her i Reaktiv Camping, som knokler hele året. Vi har åbent hele året, ja, og i øjeblikket der har vi jo påsken, hvor vi har masser af mennesker inde. Så vi har fuld aktivitet her, med børneaktiviteter og det hele. Og det er bare dig og fruen, der, og så når der er rundt på, så hiver I medhjælper ind? Så hiver vi nogle af hjælperne ind, og nogle af dem, der ligger her. Ja. Så der er godt dækning med personale, ja. Hvad er det for en campingplads? Ja, vi er jo en børnefamilie, eller børnecampingplads, som gør meget for familie og børn. Og vi begrænser jo alt kørsel herinde, så børnene trygt kan lege her. Vi har også en legeplads, som ligger tæt på vores café, så forældrene kan sidde og nyde en kop kaffe, og så stadigvæk have styr på deres børn. Så er vi en af de få campingpladser i Danmark, der har den grønne nøgle, så vi gør meget for miljøet. Og så er vi igen også en af de få campingpladser, hvor man må tage sin egen hest med, mens man er på camping. I øjeblikket har vi Carlsbergs Laura her, som ferierer. Hun skulle åbenbart have fri inden for København, så hun går herude på folden og hygger sig. Og så har I heste, hvor børnene kan få en lille ridetur? Vi har også vores egen heste, hvor vi rider ture, ja. I har et specielt område, hvor der er motorcyklister kan komme ned, og så kan de ligge i en sovepose, og så næste dag fuldt videre. Jamen, vi har også shettler her på området, og der på både cyklister og motorcyklister kan komme og bo i shettlerne. Det gør de meget brug af. Samtidig har vi også et stort træfområde, hvor vi kan smide store grupper ud, når de kommer her. Hvor de kan holde foreningsmøder og generalforsamlinger, eller bare hyggelig samvær med familie eller andre. Og du siger, at I har den grønne nøgle. Det betyder kildesortering, og det handler om, at også campisterne er opmærksomme på at lige putte ting ned i de rigtige bøtter. Det er rigtigt. Samtlige får udleveret måler i forhold til deres forbrug. Alle får også udleveret nøgler til det varme vand, så de kender deres forbrug hele tiden. Samtidig så er der kildesortering på affald, og det gør vi meget ud af at informere om, når de kommer her. Samtidig så går vi ind for, at alt, hvad vi bruger, er grønt. Det vil sige, at vi har solfanger på samtlige af vores tage, så vi supplerer med det varme vand med solenergi. Vi har en masse ting, hvor vi skal bruge svanemærket, toiletpapir af svanemærket, rengøringsmidler af svanemærket. Så vi gør meget for det. Og så er der nogle campisterne, som har toppervære eller som har aloe vera som en hobby. Og de har en lille båd og plus nogle andre med tøj. Vi kører nogle arrangementer her, hvor vi kører krammermarked. Og de fastlægger eller campister, som så har noget varer eller nogle andre aktiviteter, de vil sælge. Det kan være noget håndværk, det kan være kort og alt muligt andet. Men de så får muligheden for nogle gange om året at have markedsdag her. Fordi vi vil ikke have, at folk de sidder og sælger det på pladsen hele tiden. Så vi laver nogle markedsdage, hvor folk så kan komme og se det. Og hvordan finder man ud af, hvornår I har markedsdage af hensyn til dem, der går ved købende og dem, der vil sælge? Man kan vælge at blive tilmeldt vores aktivitets- eller nyhedsbrev inde på vores hjemmeside, så kan man skrive en mail til os. Eller også inde på vores hjemmeside, der er der en aktivitetsplan, hvor man kan se det. Hvad er jeres mailadresse? Det er info-snabelag, og så hedder det reaso-camping.dk. Og I er også tilknyttet FDM og DCU. Hvad indebærer det? Det indebærer nogle medlemsfordele for de klubber. Der er en Back to Nature's dansk campingklub og karavaneklub. Der er Asis, som er hollandsk og tysk. Så er der DCU og FDM. Det giver os nogle markedsføringsmuligheder, hvor medlemmerne får besked på, at vi er og laver de her aktiviteter. Og så giver vi en rabat til de folk, der så kommer her. Så har I et hus, hvor der er aktiviteter for børnene. Og her i påsken sidder de og maler påskeæg og påskehare. Ja, i øjeblikket maler de påskeæg, og i morgen der skal de rundt og finde påskeæg her på pladsen, som haren har lagt i løbet af natten. Det er nok lidt slid, for det er nok chokolade jo. Men der bliver lavet mange ting, og de kan male t-shirt, de maler æg, de laver malerier. Og det er sådan lidt den aktivitetsleder, vi har her. Hun bestemmer, hvad der egentlig skal laves, så der er aktiviteter hver weekend her. Allan, det virker som om, at fruen og dig, I brænder for det? Vi brænder for det. Det er et livsstykke, det her, og hvis ikke man kan lige arbejde fra klokken 6 om morgenen til 12 om aftenen, så skal man ikke gøre det. Og så lave bogholderi efter klokken 12? Ja, det tager vi i natten. Allan, I har også en lille café, hvor der er et pænt stort udvalg i betragtning af, at det er en campingplads? Jamen, det har vi valgt. Vi har jo selv tidligere været campister, og det vi sådan manglede, når vi var rundt, det var, at man havde mulighed for at komme op på noget mad. Og det mad skulle ikke bare være noget hurtig mad. Så vi laver det fra bunden af, og der er mulighed for at få vores både campingburger med hjemmelavet dressing og alt sådan noget. Og hvor tiden kommer fra til at lave det, det ved jeg ikke, men vi kommer igennem det hele tiden.
Og så skal vi lige afsløre, at du er kok. Jeg er faglært bager, ja. Som en, nå, bager, undskyld. Der har vi også kokke. Det kan man også lære der. Og I har et selskabslokale, Laden, hvor det er, at man udefra kan komme, eller campisterne kan komme og holde fester? Ja, vi har et lokale til 100 mennesker, hvor vi laver maden til i forbindelse med fester. Og i dag er der en privat fest med påskefrokost, vi skal lave til. I morgen har vi så campisternes mulighed for at komme op og holde påskefrokost. Så vi har stort set hver weekend arrangementer, vi skal lave mad til. Hvis der er et selskab, der kommer udefra og godt vil holde en barnedåb eller et arrangement, er det så sådan, at I bestemmer menuen, eller siger de, at vi vil godt have laks fra Bornholm, og vi vil godt have østers fra Skagen? Jamen altså, de kommer med deres ønsker, så prøver vi så vidt muligt at opfylde det ud fra de muligheder, vi har. Og til at starte med sender vi et menuforslag, og så går vi ind i en dialog og finder ud af, hvad vi egentlig gerne have. Så det er lige fra buffeter til sopsar, is og natmad og morgenbuffet dagen efter. Så vi er også familietræf, og vi laver forplejningen ind over en hel weekend, hvor man så kan komme og høre på alt muligt inden for slægt. Vil det sige, at man kan leje en af jeres hytter, og så kan man simpelthen gå op i laden og så høre foredrag eller blive underholdt? Jamen det kan man godt. Vi har også om sommeren, der har vi jo også mulighed for aktiviteter her om onsdagen. Der har vi noget, der hedder Giv Mor Fri, hvor vi laver forskellige mad. Og det er stikflæsk, og det er pattegris og alt sådan noget. Men man har også mulighed for at komme udefra og holde festen her, hvis det er det, man gerne vil. Og hestene, de bliver opmagasineret langt, langt, langt nede bagved, for I har et kæmpe område, som I kan udvide. Blandt andet har I fået en ny afdeling. Vi har en ny afdeling med 36 pladser ude på den anden side, som vi bruger til træffer og større grupper. Og længere ude, så har vi vores hestegående. Vi har 16 hektar, så det er et stort område. Og vi prøver at bruge det hele. Der er nok at holde styr på. Der er lidt, der skal slås.